Hej, jeg vil gerne have lov at fortælle dig lidt om nogle events, jeg har hen over sommeren i juli og august måned. Det er 5-dages events, og det er nogle, der finder sted i sommerferien. Det er nogle små hold på en 4, 6, 8 stykker, hvor vi går i dybden med forskellige ting. Det første, jeg vil tale om, det er Claviance Mediumship 1 for begyndere. Det er et lille hold, som jeg har både i Terndrup i uge 9, i uge 28, og i København i uge 31 Karlslunde. Her handler det om, som nybegynder at finde ud af, hvad er klaviance, de forskellige former, hvad er forskellen på klaviance og intuition, hvem er guider, hvordan er den åndelige verdens opbygning, hvordan kan man håndtere forskellige typer af afdøde, hvad er auren og chakrafunktionerne for forskellige ting, symboltolkning, og en hel masse små praktiske ting om, hvordan vi kan relatere til det her. Det er meget intensivt, det er fra 9:30 til 16 alle dagene, og så hvis du er interesseret i at høre nærmere, så kan du jo selvfølgelig altid få en orientering om, hvordan det fungerer, om så må sige. Den anden, jeg gerne vil have lov at beskrive, det er egentlig et trancekursus 5 dages i København i uge 29, og det er, hvad vi taler om fysisk og mentalt medieskab. Igen et lille hold på en 6-8 stykker, så vi får nok at se til at gå i gang med. Her vil vi igen kontakten til de forskellige på det åndelige plan, dit healer-team. Vi vil kigge på trancemedie, tale og healingsdelen, som jeg har nævnt, og det vil vi selvfølgelig gøre via et kabinet. Vi vil kigge på overskygning, inspireret tale og skrift. Vi vil se, hvad kan man bruge et kabinet til i andre sammenhænge. Vi vil gå ind på forskel på kanalisering, klaviance og trance. Vi vil snakke om etik. Vi vil snakke, og du får en enkelt faglig vejledning fra min side af, til hvordan du kan videreudvikle det. Og det, der kræves, er egentlig, at du er 18 år, psykisk balance, og du har noget træning i klaviance og kontakt til afdøde. Men igen, lad os snakke om det, så kan vi finde ud af, hvordan tingene hænger sammen for dig. Prisen for dem alle tre, den ligger på 4900 kroner, og det er så for 5 dage. Du medbringer selv mad og hvad du ellers skal have. Så jeg håber, det har din interesse, så du er velkommen til lige at slå på tråden på 23 30 78 93, eller min hjemmeside www.erling Christensen CHRISTENSEN.dk, eller du kan sende en mail via min hjemmeside. Håber at høre fra dig, men du kan altid rette en henvendelse til mig. Og så vil jeg ønske dig et godt forhold.